Okay, så cellemembranen er ydersiden af cellen, som afholder uønskede stoffer fra at komme ind i cellen, og det betyder så også, at den hjælper så med, at cellen ikke bliver inficeret af bakterier. Anyway, den består af fosfolipider, som så har en hydrofil side og en hydrofob side. Og den hydrofile side, det er fosfaten, der sidder herude. Og den hydrofobe side er fedtsyren, som sidder herinde i de her, tentakler. Cellemembranen er 2 rækker af de her fosfolipider, hvor de hydrofobe sider vender ind mod de andre hydrofobe sider. Som I kan se, fedtsyrene vender ind mod hinanden, og de hydrofile sider vender ud mod væsken omkring cellen og inde i cellen. Der kan komme nogle stoffer igennem cellemembranen, som f.eks. luftarterne O2, CO2 og N2, og små uladede fedtopløselige molekyler som alkohol, glycerol og fedtsyre. Og så er der også nogle, som ikke kan komme igennem, og det er f.eks. kulhydrater og proteiner, aminosyre og ATP, som så er lavet stoffer, de sidste 3. Og det, at der er nogle stoffer, der kan komme igennem cellemembranen, betyder, at den er halvgennemtrængelig eller semipermeabel. Diffusion, det er en spredning af molekyler fra høj til lav koncentration, og diffusion er molekylernes tilfældige vandring. Alle molekyler de flytter sig, og jo varmere der er, jo mere bevægelse er der, og jo mindre molekyler der er, jo hurtigere der kan molekylerne så bevæge sig. Og ved høj molekyletæthed vil der være flere sammenstød mellem molekylerne end ved lav molekyletæthed, og det her er årsagen til, at diffusion altid går fra høj koncentration til lav koncentration. Hvilket man også kan se på billederne, hvor der her er ligevægt af begge stoffer, og efter det går igennem først er det delt op i 2 forskelligheder, og efter er det ligevægt af stofferne. Og molekylevandringen fra den høje koncentration vil altid være større end vandringen fra lav mod høj koncentration. En vigtig form for diffusion er i vores lunger, hvor ilt det vandrer. Det laver diffusion fra lungerne over i blodet, fordi at iltkoncentrationen er større i vores lunger end i blodet. Og blodet det vil afgive CO2 til lungerne, da der er højere koncentration af det i blodet, end der er i lungerne. Det her billede her, det er et billede af faciliseret diffusion, og det er, at der er nogle molekyler, der ikke kan passere frit gennem cellemembranen, og det er molekyler som f.eks. glukose. Og det betyder så, at de kan kun komme igennem cellemembranen ved hjælp af transportproteiner. Denne transport, der hvor det er transporteret, det kræver ikke energi, fordi det fungerer næsten ligesom diffusion, og ved begge processer er resultatet cirka det samme. Men den proces er bare hjulpet lidt på vej af særlige transportkanaler, som man så kan se her. Det er så indre, hvor det indre, og så kommer stoffer som f.eks. glukose ind gennem dem her. Og så er der aktiv transport, tror jeg det var. Lad os sige det var aktiv transport. Det er en proces, der kræver energi at udføre. Og et eksempel på aktiv transport er natrium-kalium-pumpen. Pumpen skal egentlig bare pumpe natrium-ioner ind i cellen og kalium-ioner ud af cellen. Så der er ulige mængder af de 2 stoffer på samme tid. For eksempel her, hvor der så er 2 kalium-ioner udenfor, og så kommer der 2 kalium-ioner indenfor, og så kommer der 3 natrium-ioner udenfor, og så de der 2 kalium-ioner, de går så ind i... der er 2 kalium-ioner udenfor, og 3 kalium-ioner på vej ud. Og når de der 3 natrium-ioner på vej ud. Og når de der 3 natrium-ioner er kommet ud, så er de der 2 kalium-ioner ind, så der ikke er lige meget af begge stoffer, både inde i cellen og uden for cellen. Og den her pumpe,
Den bruger vi ved for eksempel nerveceller, fordi så kan nervecellerne stadig sende signaler rundt i kroppen. Og vi bruger den også til at optage glukose og galaktose fra tyndtarmen. Og en anden form for transport over cellemembranen er endocytose og exocytose. Endocytose foregår ved, at de ønskede celler de ligger meget tæt op ad cellemembranen og prøver at komme ind i cellen. Stofferne de trækker sig så op ad den her cellemembran, hvilket det skaber sådan en blæreagtig, hvor stoffet ligger inde i, og som derefter trækkes ind i cellen. Når små encellede dyr skal optage deres føde, så er det tit via det her endocytose. Exocytose er altså når de her blærer går ind i cellen og så vokser sammen, og derefter udskiller blærens indhold til resten af cellen.